Hej. Er Køge rent nok for jer? For mig er det lige så rent som en losseplads. Vi smider affald over det hele, og vi sviner egentlig bare som sygt. Der er ikke mange steder, hvor der ikke er skrald rundt omkring på gaderne og sådan. Det er egentlig noget møg. Og det burde ændres, fordi en vinflaske for eksempel tager 1 million år at blive nedbrudt i naturen. Og et cigaretskod 4 år. Men det koster så en 10'er per styk at få fjernet på grund af brandmærker, hvis den ikke har været slukket. Og tyggegummier har så også kostet en 5'er, men som man kan se på mængden, det var da ret dyrt til sidst. Derfor har jeg lavet den her. Det var klamt at rende rundt med tyggegummi over det hele. Så jeg har lavet min skulptur. En rigtig klam skraldespand. Med en kæmpe klump skrald med i. Og så har jeg fundet det her sted, hvor der er tyggegummi og klam over det hele. Ved siden af en skraldespand, hvor der står en ren fornøjelse i Køge. Og det er jeg egentlig pænt meget enig i, fordi at det her er ikke noget, nogen burde leve i. Der er mange, som optræder lige her med harmonikaer og sådan nogle gadefolk, som optræder her. Og så sidder de her i det her på den her klamme jord og bare lader som ingenting. Det synes jeg ikke er i orden. Man burde lade være med at smide tyggegummi på gaderne og smide cigaretskåret og bare lade det være. Her, det hele ligger omkring skraldespanden. Det er fordi, man lige hurtigt vil kaste den ind, og så misser man. Og så gider man ikke samle det op, fordi det er klamt. Det har været inde i min pubad. Det er noget lort. Ja. Men jeg håber, I har lært noget. Og lad være med at smide skrald over det hele. Hej og velkommen til indvielsen af dette monument. Vi har nu landet en komet, som skal give os svaret på livets opståen. Men hvorfor? Hvad laver vi egentlig 500 millioner kilometer ude i rummet? Hvad er det egentlig, vi skal bruge den viden til? Bevares. Det ville være fedt, hvis vi kunne finde ud af finde en formel for livet, og dermed kunne finde en jord 2,0. Men er det virkelig nødvendigt? Jeg vil ikke selv svare på spørgsmålet. For jeg er splittet mellem at synes, det er mega fedt at kunne finde en livsformel, og at synes, at det er noget pjat at bruge så mange penge og ressourcer på noget, som lige så godt kunne have været til at hjælpe mennesker i nød. Der har man groft sagt de 2 fløje. Den ene er forskerne, og den anden er aktivisterne. Mellem dem står de almindelige mennesker, deriblandt mig selv, og prøver at gøre sig kloge på situationen. Men sandsynligheden for, at det almindelige menneske overhovedet er interesseret, er meget lille. Offentlig opmærksomhed eller ej, så synes jeg dog, at ESA har gennemført en vellykket mission. Ja, det er en bedrift, der skal fejres. For det der med at lande på en komet, det sker trods alt ikke hver dag. At kunne regne hastigheden og ruten ud, så Rosetta kunne kaste filet ned på kometen 10 år efter. Det må de fleste indrømme. Det er da en fantastisk bedrift. Som sædvanligt får aktivisterne lov til at demonstrere og debattere med alle, der vil, men det kan desværre ikke ændre på noget. Sket er sket. Vi har sendt den et sted, og den er landet. Og gået helt eller delvist i stykker. Men vi kom derud, fik brændt x antal milliarder kroner af, og vi blev en helt erfaren rige. Medicins sans frontières. Det er det franske ord for læger uden grænser, som også er en fransk organisation, men fungerer i flere forskellige lande.
Læger Uden Grænser, det er en velgørenhedsorganisation, der yder lægehjælp, altså især lægehjælp, også kirurgisk hjælp og medicinsk hjælp, som jo hører under lægehjælp. Psykologisk hjælp yder de også til de lande og steder, til de personer, der bor i nogle lande, der er ramt af nogle naturkatastrofer, eller krige, hungersnød, fattigdom, eller katastrofer i det hele taget. Og Læger Uden Grænser består jo de udsendte, som sendes ud for at kunne hjælpe dem, der er i nød. Det er jo hovedsageligt læger, og det er jo nogle fantastiske mennesker, fordi at de sætter livet på spil for at redde andre mennesker. Og på den måde, så er det, synes jeg, det er en helt fantastisk organisation. Og udover den fantastisk fremragende lægehjælp, som de yder, de her ildsjæle, kan man jo kalde det, så informerer de også alle sammen også om, hvad der foregår i de lande, som er ramt af en katastrofe ved hjælp af deres journalister. Udover det, så består Læger Uden Grænser også af nogle frivillige, masser af frivillige, som jeg også synes er nogle fantastiske mennesker. Nogle af problemerne er, at de ikke har alt det professionelle udstyr, som hospitalerne har. De har det nødvendigt, men de kunne godt bruge lidt mere, og også det samme med lægerne, de kunne godt bruge lidt flere af det. Derfor synes jeg, det er vigtigt at støtte dem, som har muligheden af den her fantastiske velgørenhedsorganisation, Læger Uden Grænser. Mange tusind tak, fordi I alle sammen er mødt op her i dag, hvor vi skal indvie det specielle monument for badminton. Man ser, at badminton har været en super sport i Danmark, og den har været her siden 1800-tallet. Vi har vundet utallige konkurrencer, og vi har vundet masser af medaljer gennem vores super dygtige badmintonspillere. Så vil jeg selv gerne fremhæve den måde, man lærer badminton at kende gennem sin klub i sin lokale by for eksempel. Badminton kan man finde stort set i alle byer, lige meget om de er små eller store. Og så håber jeg, at mange i fremtiden gerne vil blive ved med at spille badminton og starte op. Det kan godt være lidt svært at starte op, hvis man starter et sted, og man ikke aner, hvad det går ud på. Men alligevel så synes jeg, at man skal starte op, fordi det er en super sport. Man får motion, og man er at blive bedre til at bruge hænderne, når man spiller badminton. Og derfor badminton betyder rigtig meget for mig, fordi at det har givet mig sådan nogle gode muligheder i livet med at spille badminton til forskellige konkurrencer. Og derfor synes jeg, at alle skal have chancen for at lære den fantastiske sport badminton. Og jeg håber, at badminton i fremtiden vil blive spillet af mange, og at badminton altid vil være en aktuel sport i Danmark. Ja! Det er godt! Nu skal I høre efter, Ja. for det her det er vigtigt. Fordi testikelkræft er en kræftsygdom, som opstår imens testikler. Testikelkræft hedder også cancertestis. Ja, og testikelkræft det opstår typisk mellem i yngre mænd fra 35 til 25 år. Det går i den forkerte rækkefølge, men det er lige meget. Ja, men testikelkræft det er en af de kræftformer, man har størst chance for at overleve. Men vi vil gøre den endnu større, altså chancen skal være endnu større. Testikelkræft er der ca. 290 mænd, der cirka får i Danmark om året. Jeg har aldrig fået lidt fuld. Han har fået testikelkræft, og han har været ude boller. What the fuck? Vi er rømme. Okay. Hej og velkommen. Jeg vil gerne præsentere min figur, som jeg ikke ved hvad er, men som jeg har lavet uden et klart standpunkt. Det skal forestille noget og vise, hvor langt man kan komme uden at have noget mål.
Vi har valgt et projekt, Bybierne, fordi at det er en organisation, som sætter arbejdsløse mennesker i arbejde, som biavlere. Og det er jo selvfølgelig rigtig godt for honningen, men det er selvfølgelig også godt for, for at give mennesker arbejde til arbejdsløse og hjemløse og sådan noget. Ja. De starter med, at de for eksempel uddanner de her arbejdsløse mennesker som biavlere, så de kan begynde at producere honning og få et lønnet job, så der faktisk også kommer lidt vækst og sådan. Og dem, der bliver uddannet som biavlere, kan både være asylansøgere og bare hjemløse og andre mennesker. Ja, bier de gør rigtig meget godt for verden. De forsyner os med honning. De sørger for, at alle blomsterne kan gro. Uden at bier, der har transporteret pollen rundt, kunne blomsterne ikke gro. Og så ja, det hjælper samfundet, at folk, som ikke laver noget, de kan blive sat i arbejde, og vi kan få noget vækst i samfundet, og at de kan tjene penge, at alle ikke er fattige, så at vi får udlignet lidt. Ja, jamen tak fordi I har givet at se det her. Jeg håber, I har nydt vores tale og monumentet. Ja. Velkommen til indvielsen af vores monument. Vi vil gerne protestere mod bandeord, da det faktisk kan gøre folk kede af det og ødelægge deres dag, hvis du ikke taler ordentligt til dem. Som for eksempel, hvis I har set Kormi-reklamen, hvor de har samme budskab, bortset fra, at de også gerne vil sælge deres telefonabonnement. Så vi vil gerne have, at folk taler ordentligt, men vi siger ikke, at man overhovedet ikke må bande, men vi vil bare gerne mindske bandeordene lidt. Vi har lavet en bandebøsse fordi vi tror, at folk er for nære til at betale 2 kroner for hver gang de bander. Fordi alle bander en gang imellem, og nogle gør det meget, så det vil blive rigtig dyrt for dem. Så derfor er vores spørgsmål bare, hvorfor så ikke bare stoppe med at bande? Vi har også lavet skilt for at gøre vores budskab mere tydeligt. Ved skiltet vil vi virkelig fortælle, hvad vi rigtig mener. Og vores bandebøsse er heller ikke så stor, så skiltet gør ligesom, at vores monument bliver noget større. Vores bandebøsse her, vores budskab er også at få jer til at tænke over, hver gang I bander. Og så til sidst bliver det nok en vane med, at nu bander jeg jo. Ikke fordi 2 kroner er mange penge, men så I tænker bare over, hver gang I bander. Og det bliver en vane for jer at vende jer af med det. For til sidst kan det godt blive lidt dyrt, hvis man skal lægge 2 kroner i bandebøssen, hver gang man bander. Tak for jeres tid. Jeg håber, I vil tænke over jeres kort. Tak. Jeg bliver nødt til at komme med lidt meget der. Hej, vi vil godt snakke om fodboldspillet FIFA. Vi synes, der er problemer i FIFA. Nogle seriøse, nogle mindre seriøse. Men det skal vi lave om på som et stort samfund. Ja, og et af problemerne, vi har, det er, at FIFA de gør så meget for ikke at være racistiske, at de bliver racistiske. Det vil sige, at de sorte er meget bedre end de hvide, og det går ikke. Vi vil have, at alle skal være lige gode. Det går ikke, at når du så har din forsvarsspiller, og du ser en sort løbe mod dig, at du ved, at han scorer. Det fungerer ikke. Et andet problem er, at vi bruger flere millioner kroner om året på FIFA-pakker. Og får vi nogensinde noget godt? Aldrig nogensinde. Hvor mange kender I, der har fået Ronaldo i en park? Ikke nogen? Okay. Det sker ikke så tit, men vi har en løsning på problemet. Ja, vi kan jo prøve at give FIFA noget konkurrence. De gør ikke noget for at gøre spillet bedre, fordi de ikke har konkurrence, så vi tænker, vi boykotter FIFA og køber PES. PES. Et andet fodboldspil. PES er vejen frem. Sammen kan vi gøre en forskel. Køb PES. Feel the game. PES er lort. Hvor er det dårligt. Nej, og skal de have bandet lige. Jo. Nej, det er hårdt. Det var meget godt. Nej. Hej. Vi vil gerne
gå ind for at stoppe racisme. Vi har lavet det her dødninghoved, som skal forestille et menneske, og det her menneske kunne komme fra overalt på jorden. Men det er sort. Og så har vi lavet de her ringe, som skal forestille hudfarver. Og ja, vi vil ligesom sætte fokus på, at racisme det skal stoppes. Fordi racisme indgår for meget i hverdagen. Og vores motto det er This could be a person from anywhere in the world, but would you treat it differently if it had a different color than you? Hvilken forskel gør hudfarven? Hvilken forskel ville det gøre, hvis du var sort, og du var hvid, og du var sort, og du var hvid? Ville I behandle hinanden anderledes? For hvilken religion de troede på, eller hvilken hudfarve de havde? Racisme. Der er for meget racisme på arbejdspladser og i skolen. Men sammen kan vi sætte en stopper for det. Ja! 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 Hej, mit navn er Patrick. Jeg har startet det her, fordi alle dem, der går her på gaden, I kan selv kigge rundt. Vi har startet det her. Vi har startet det her. Vi har startet det her. Alle dem, der går rundt på gaderne, det I ser rundt omkring. Og kæft, mand, det ligner de tristeste mennesker på jorden. Jeg ved ikke, hvad der sker for dem. Så kigger vi derude, mand. De skal på begravelse, det skal hele verden sådan set. Hvis du kigger rundt. Ingen går rundt med et smil. Hvorfor er du så kedelig? Du ødelægger det, nu smiler du. Det er ikke sjovt. Eller, jo, det skal være sjovt. Så min mission i dag, det er, at så hvis jeg kan komme ind... Vores mission i dag, det er, at hvis jeg kan komme hjem, og jeg får alle jer til at grine, til at smile, resten af dagen til at... Helt ærligt. Også jer. Til at tænke over, hvorfor og hvordan vi gør det. Og hvorfor vi går rundt og ser så trist ud. Hvis alle møder hinanden med et smil, jeg går lige til siden for cykelstien. Tak! Det var så lidt! Okay? Vi har stillet os her, ikke? Så jeg er glad. Tak for hjælpen. Men så blev jeg lidt tosset på ham der. Jeg sagde, jeg vil have kæmpet smiley'en. Så tager han den kraftedeme. Og så vil jeg have kæmpet mikrofonen. Og så ødelægger de den kraftedeme. Jeg ved ikke, hvad der sker, altså. Det var ikke min dag. Vores dag. Så hvis vi kommer videre. I showet. Så har jeg en meget sød kæreste, hun er meget irriterende. I alle sammen kender godt IKEA-testen, ikke? IKEA-testen. IKEA, det der. Dem der ikke forstår det der. Kæresten tager med IKEA, fordi piger, de er snot dumme i IKEA. Stop på reol 2. Vi skal ikke købe en reolskatter, nej. Du står der på en reol. Det gør den ikke. Det er i orden, bare kom forbi. Det er i orden. God dag! Tak! IKEA-testen! IKEA-testen. Det er, at kvinder, undskyld. Nej. Resten, I snot dumme i IKEA. Snot dumme, kan ikke finde rundt. Så min mission, det var ikke at få sygt stress af. Vores mission! Var ikke at blive snot tosset i IKEA. Til gengæld så tror jeg, at hun ikke bestod udstillelse op. Og så hvad sker der? Hun er 17, skal jeg bare lige sige. Hvad sker der? Vi får alle blevet væk. Jeg kunne ikke lade være med at grine, stå lige bag ved hende, ikke også? Nu er jeg med. Ja, det er rigtig sjovt, gå lige herover. Gå lige herover, bevæg os, gå lige herover. Lige står der. Fuck, jeg fik slag, jeg gjorde. Fik en lusing efter den anden, mand. Og så bagefter, så er der også det, der hedder skitesten. Jeg er mega vild til ski, ikke også? Skal jeg sige. Vi er mega vilde. Nej, det er vi faktisk ikke. Det er kun dig. Nej, jeg Og helt ærligt, det er vores nu. Så jeg skulle lære hende at stå på ski. Det var helt perfekt.
Indtil jeg filmede hende, hun faldt og sagde, hvad gjorde du forkert? Jeg ved det godt. Og så tøv hun de der skistav efter mig, ikke også? Det var så typisk. Hvad kæft, mig så? Jeg er ikke så, jeg er en han. Det ved jeg sgu da godt. Så jeg bare op, så går jeg ud. Så siger hun, nu kan jeg det. Jeg ved det hele. Fint, så tager jeg ud på noget streg, noget dybt, ikke også? Det blev sjovt. Så kører hun, så vælger hun med vilje. Så tænker jeg, hvad sker der? Kører hun, så vælger hun med vilje. Ja, hvad sker der? Du er bare din skyld alt sammen! Hun ligger nede på jorden, ikke? Det er din skyld alt sammen! Jeg ved ikke, hvad der sker for dig! Du gjorde det her med vilje! Helt ærligt! Hej, god dag! Jeg ved ikke, hvad der sker for dig! Hvorfor gør du det imod mig? Og jeg tænkte bare... Undskyld, det var dig, der valgte det, ikke? Nej! Så tog hun sin ski, ikke også? Tog hun bare op, så gik hun! Hun er mega dygtig, hun havde ikke set det snedrive. Og så tænker jeg bare, og jeg kunne ikke lade være med at grine. Hvad kaster hun så efter mig? Kaster hun fandme også skien efter mig? Det er bare ikke okay. Hvad sker det næste? Hun kommer bare flyvende med skistøvlen først. Den ninja-agtige det er, ikke også? Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg vælger den mærkeligste familie, som min mor i Waves. Jeg ved, når man går i Waves, der er det her med familien super hyggeligt, så er der for børnene lige sådan en fisk i gulvet. Der er fisk, der svømmer i gulvet. Så er der kraftedeme med engang rigtig fisk, men min mor, hun fatter den. Hun fatter den, ikke også? Fordi der står alle mulige børn på række til at skræmme alle de her fisk væk. Sådan. Så flyver de væk, så kommer min mor. Værsgo. Kommer min mor. Der er den! Alle børnene står i kø for at skræmme fisken væk. Og så er alle fiskene bare væk! Alle fiskene væk! Jeg regner med min mor, hun er halvanden meter høj, hun er 50 år gammel. Jeg gjorde det! Det var mig! Står bare, og vi andre, vi er bare gået videre. Jeg låner lige dig. Andre, vi er bare gået videre. Hvor mor? Ej, ikke igen! Nej, ikke igen! Det er det samme til jul, ikke også? Så står vi til jul. Normalt. Hej. God dag. Tak. Samme til jul. Der er sådan, vi gemmer gaverne for ungerne og sådan noget. De skal ikke vide det. Min mor, hun er for sindssyg. Mor, skal hun ikke? Skal du, Dana? Det hedder min lille søster, hun hedder Dana. God dag. Hvad er Dana? Og der pakker gaverne. Skal du kende den? Er det bilen? Min mor, hun ved det hver gang. Hun kender alle gennemsteder. Min mor, hun finder de gaver. Hun pakker dem op. Det er kun 200 kroner. Jeg betaler minimum 260 for deres. Og hun siger bare, hun skal se prismærket. Så flyner hun dårligt. Og ved du hvad, min søster har det samme. Min mor, hun vil bare finde gaverne. Venter ikke til dagen. Hun skal bare finde de her gaver. Hun skal bare finde dem. Jeg ved, at jeg har købt den. Jeg ved det. Ligesom I know you're precious. My precious. My precious. What the fuck is this? Bare den lortegave. Det fedeste det er at gemme fuser til. Hej, god dag. Det fedeste det er at gemme fuser til, fordi så pakker hun op, så er der ikke noget. Hun flyner. Bare hører skrigende i hele huset. Det er så sygt, når hun har fundet det. Så Francis på, jeg var åbnet. Og så skriger hun bare. Ja! Hvorfor? Okay, jeg kan mærke, at der er en, der bliver rimelig sur på mig lige om lidt, fordi jeg tager alt for lang tid, så slutter jeg af. Når folk putter frugt i min mad. Det er bare ikke okay. Det er okay til dessert, men i aftensmaden, hvad sker der? Jeg får sådan en saftig bøs. Får en saftig bøf, og så er det kraftet med jordbær, man får i munden. Og sådan en friskhed og sådan saftig, så får man sådan en friskhed. Ej, jeg bliver tosset. Og jordbær er fint, og en lille delikat, jeg måske med chokolade på til pigerne, ikke? Og så tager jeg det er okay! Ikke til min mad! Det kan jeg ikke lade sig gøre! Kommer Louise rigtig stolt til kæresten. Ej, se, jeg lader lækker salat til dig til aftensmad. Så tager jeg, så ser jeg kraftet med der melon i. Ej, hun skal straffes. Hun skal bare straffes. Det sidste, practical joke. Smil til vatten, den smiler til dig. Hun er ikke så glad, kan I se. Hun har ikke forstået det. Jeg synes, det her det er noget lort. Kom videre. Dan. Hej alle sammen. Hej. Vær glad. Smil. Ses en anden gang, håber jeg.
Hej alle sammen, jeg slutter af herfra. Farvel. Tak, hej. Hvem er med? Når de sælger bøgerne. Sælger de alle bøgerne? Nej, ikke alle. Okay, 3, 2, 1, værsgo. Tak fordi I kom til åbningen af denne her skulptur. Denne skulptur forestiller den talende jord, fordi den er levende. Og vi mennesker, vi har taget ressourcer og brugt den til vores eget forbrug. Og vi må mene, eller vi ved alle sammen, at de her ressourcer ikke vil vare evigt. Og derfor har jeg lavet denne skulptur til at præsentere, at vi skal spare, og vi skal prøve at vare vores energi evigt. Derfor mener jeg, at vi skal spare energien fornuftigt og bruge den fornuftigt. Tak fordi I kom. Så. Tak. Og den sidste scene må du godt lige tage om igen, hvor du siger tusind tak fordi I mødte op. Jeg håber I vil tage godt imod monumentet her på Ølby Torv. 1, 2, 3, værsgo. Tak fordi I kom til at se dette monument her på Køge Torv. Ølby Torv. Ølby Torv meget fedt. 3, 2, 1, værsgo. Vi kender alle sammen det der, når man sidder foran tv'et og ser Tour de France og tænker, det går langsomt. Så vi kommer op med en ny idé til sjovere sport. Meget sjovere sport. Vi byder her med velkommen til vores nye forretningskæde, Pitdrop, som skal sikre mere underholdende sportsgrene, og ja, for eksempel, hvem kunne ikke godt tænke sig at se skak på dope? Eller stirkonkurrencer kunne blive en hel del mere underholdende, hvis man for eksempel tog noget speed inden, og så kunne man holde sig vågen 3 dage. Ja. Vi vil gerne have på en lille rundtur herinde i vores forretning. Fordi det her, det er modellen af, hvordan en forretning kommer til at se ud, sådan rent primært. Ja, vi har vores disk, hvor man kan komme op. Der har vi selvfølgelig lidt prøverhister her. Og så har vi vores omklædningsrum, hvis man lige skal prøve nogle ting, før man er sikker på, at man skal købe det eller ej. Prøverummene. Transfusion til blod. Hvis man lige tænker, at man skal have lidt bloddåben. Det er mest til cykelrytterne. Ja. Yeah. Og så har vi prøveposer herovre på vores stativ. Ja. Vi håber, at I alle sammen vil få det sjovere ved at se tv, og måske også prøve selv. I kan kigge ind på Københavns hovedbanegård ved nummeret 4053 4020. Ja. Mange tak. Hvem er med? Når de sælger bøgerne. Sælger de alle bøgerne? Nej, ikke alle. Okay, 3, 2, 1, værsgo. Tak fordi I kom til åbningen af denne her skulptur. Denne skulptur forestiller den talende jord, fordi den er levende. Og vi mennesker, vi har taget ressourcer og brugt den til vores eget forbrug. Og vi må mene, eller vi ved alle sammen, at de her ressourcer ikke vil vare evigt. Og derfor har jeg lavet denne skulptur til at præsentere, at vi skal spare, og vi skal prøve at vare vores energi evigt. Derfor mener jeg, at vi skal spare energien fornuftigt og bruge den fornuftigt. Tak fordi I kom. Så. Tak. Og den sidste scene må du godt lige tage om igen, hvor du siger tusind tak fordi I mødte op. Jeg håber I vil tage godt imod monumentet her på Ølby Torv. 1, 2, 3, værsgo. Tak fordi I kom til at se dette monument her på Køge Torv. Ølby Torv. Ølby Torv meget fedt. 3, 2, 1, værsgo. Vi kender alle sammen det der, når man sidder foran tv'et og ser Tour de France og tænker, det går langsomt. Så vi kommer op med en ny idé til sjovere sport.
Meget sjov sport. Vi byder hermed velkommen til vores nye forretningskæde, Pidrop, som skal sikre mere underholdende sportsgrene, og ja, for eksempel, hvem kunne ikke godt tænke sig at se skak på dog? Eller stirkonkurrencer kunne blive en hel del mere underholdende, hvis man for eksempel tog noget speed inden, og så kunne man holde sig vågen 3 dage. Ja. Vi vil gerne have på en lille rundtur herinde i vores forretning. Fordi det her, det er modellen af, hvordan en forretning kommer til at se ud, sådan rent primært. Ja, vi har vores disk, hvor man kan komme op. Der har vi selvfølgelig lidt prøverhister her. Og så har vi vores omklædningsrum, hvis man lige skal prøve nogle ting, før man er sikker på, at man skal købe det eller ej. Prøverummene. Transfusion til blod. Hvis man lige tænker, at man skal have lidt bloddåben. Det er mest til cykelrytterne. Ja. Yeah. Og så har vi prøveposer herovre på vores stativ. Ja. Vi håber, at I alle sammen vil få det sjovere ved at se tv, og måske også prøve selv. I kan kigge ind på Københavns hovedbanegård ved nummeret 4053 4020. Ja. Mange tak.